Hvad så inde i Jyske Bank, Helsingør og alle de andre steder? Fik I læst de mails, jeg har sendt, da jeg tilbyder at holde op med at reklamere for Jyske Banks bedrageri? Ja, nu er det jo sådan set Jyske Banks overtrædelse, så tænkte jeg, så slår jeg i gang med. Men hvis I har nogle problemer med det, jeg skriver, så skal I bare rette mig. Mit nummer det er 22 22 77 13. Jeg har tilbudt at fjerne alt. Alle opslag, alle reklamer, alt. I skal bare tage fat i mig. I ring til mig. Og så længe I ikke ringer, så er der nok noget om snakken. Er det ikke, som man siger? Den, der gemmer sig bag de nedrullede gardiner, de gør det nok af en grund. Jeg har det. Hygge jer. Hej.